I dag i studiet, nogle mennesker, der skal på tur med et show, som du med garanti aldrig har set noget lignende før. Alt det og intet mindre i Brian Mørk Show. Velkommen til Brian Mørk Show. Mit navn er Madagascar Joe, og jeg har, som altid, utrolig spændende gæster. Og det kan jeg altså behøves ikke engang forklare, nej, fordi du har hørt det her show næsten 300 gange, og du ved godt, der er spændende gæster hver eneste gang. Denne gang har jeg en, først og fremmest, lad mig sige, jeg har en gammel ven af huset i studiet. Og lad os lige, som vi altid gør, starte med dagens bedste bibelcitat, som vi jo plejer. Og jeg kan lige præsentere dig. Kasper Nielsen, du er gammel ven af huset, jo. Hej. Hej, hej. Jeg ved, at du læser Bibelen ofte. Dagligt, ja. Ja. På timebasis. Meget ofte. Ja. Skal vi ikke lige starte med det måske smukkeste af alle bibelvers? Hvorfor skal det være så blasfemisk allerede fra starten af? Ja, og det kommer lige til andre gæster bagefter, var en sprød stemme, du hørte der, som jeg lige præsenterer om lidt. Ja, du skal lige holde. Men vi starter hvert show med et bibelvers. Og skal vi ikke starte med kapillærernes lovsang? Jo. Kapillærer, vers. Som jo er blod over, er det ikke? Hvad er det? Nej, kapillærerne, er det ikke et folkeslag? Nå, det er et folkeslag. Okay. Folkeslag. Kapillærernes lovsang. Ja. Bare vers 12. Vers 12. Kom hid, du skønne flok af æsler. Ja, det var æslerne, ikke? Kom hid og syng din lovsangs fryd ud over marker og stræder. Ja. Flok om os. Ja, det er lidt lækkert. Og bræ, som du aldrig ville have gjort, hvis ikke herren havde prist din penis. Ja, det var... penis. Jeg tror ikke, det er penis, der står. Nej, det sammen. Men det handler om æsler, ikke? Det handler om æsler. Ja. Kasper, du har taget en flok med, og det er en flok, som jeg har mødt for det meste før. Ja. Du lavede et program sammen med Brian Lykke og de her dudes på Radio 24/7. Ja, vi blev optaget. Altså, man kan sige, at vi blev fuldt af et radioprogram. Ja, de fik lov til at optage det, I lavede, ikke? Ja. Og så udgav de det. Ja. Prøv lige at forklare det en gang før. Og så kan du bagefter præsentere din med. Okay, det er altså det projekt, som Brian og jeg var involveret i. Det hedder Københavnermodellen. Mm-hmm. Og det kom radioprogrammet så også til at hedde. Det kørte på Radio 24/7. Men der fulgte de, Brian og jeg, sammen med en flok unge med anden etnisk baggrund. Og havde de forskellige udfordringer i deres hverdag. Mm-hmm. Og vi var blevet simpelthen af Københavns Kommune sat til at arbejde med dem, med improteater og comedy og sådan scenisk udfoldelse. Simpelthen øve forskellige ting. Og på den måde at antiradikalisere dem. Det er, man kan antiradikalisere unge mennesker ved at lære dem impro og optræden og teater og den slags. Det vil jeg våge påstå, at det lykkedes altså, i hvert fald at komme et stykke vej og vi fik et dejligt forhold til mange af de unge der. Ja. Eller de fleste, eller hvad hedder det? Ja, for du har taget tre af dem med i dag. Ja, det har jeg. Og det er Rahil, velkommen til dig. Tre fjerde, ja. Og Muli, velkommen til dig. Jo, tak. Og Ali, velkommen til dig også. Og hvem var det den sidste, som ikke er med i dag? Mo, som ikke er her i dag. Som ikke er her i dag, han skulle være andet. Ja. Altid. Ja, det fik ikke mig meget i mig. Han skulle i retten. Nå, okay. Ja, okay. Det lykkes ikke hver gang. Jeg vil gerne lige knytte nogle ord til det her afradikaliseringsforløb. Fordi okay. At en meget kendt historie, der er i dag, det er, at hvis man bare er lidt fortaler for andre styreformer end demokrati, så får man meget hurtigt påduttet den betegnelse, at man eventuelt kan være på rande til en radikalisering. Okay. Mm. Og mange af os var faktisk ikke på rande til en radikalisering. Nogen var måske, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke stå på mål for alle sammen, men jeg taler for min eget vedkommende nu. Og det programmet gav mig, det gav mig en mulighed og en opfordring til at komme ud af min comfort zone og opdage nye sider af mig selv. Noget jeg faktisk holder workshops om i dag. Så du holder workshops nu? Ja. Egentlig, det der, så du har fået meget ud af det her, sådan show? Der er sket mange ting. Det må man sige. Hold da op, mand. Hvad så med, Kasper, dig motiveret? Har showet hjulpet dig på nogen måde, eller processen hjulpet dig? Jeg har fået en hund. Og hvad hedder det? Det var dejligt, du har fået en hund. Ja, den hedder, vi har kaldt den Paco. Paco? Ja. Hvad er det for en hund? Det er Moody, det er mere om, hvad du har fået ud af Kasper nærmest snakke færdigt. Jamen, jeg skal fortælle, hvad jeg har fået ud af showet. Ja, det er det. Ja, det er det. Det er, jeg har fået en hund. Det er det, jeg fik ud af showet.
Hvad var det for en hund, siger du, Paco? Hvad er det for en slags... Hvad race er hunden? Han sagde Paco og ikke Perker. Det er rigtigt. Men det er en sød lille hund, du har fået. Ja, hvad hedder det? Og så, hvad hedder det? Så har jeg fået en gave af min ven. Det er en ny 35-tommers... Eller, er det 35? Bro, men du hører slet ikke, hvad Mark siger til dig, jo. Det er processen. Han spørger, hvad det er for en Nå, race. Det kører fint nu. Jeg har fået en hund. Ja, du har fået Paco, ikke? Ja, godt. Paco. Herre og fru Danmark, det er sådan nogle typer, der er på rente radikalisering. Sådan nogle typer, der ikke kan finde at svare på et helt simpelt spørgsmål. Kæft, ja, sådan nogle typer er virkelig på rente til at blive hjernevasket og manipuleret. Hvis de ikke engang kan svare på sådan et simpelt spørgsmål om, hvad har du fået ud af det? Og så svarer man. Man spørger om venstre, han svarer højre. Altså, du ved. Husk det der med at få hinanden til at se godt ud. Du behøver ikke at... Det ved jeg godt, men jeg skal også vise et eksempel til herre og fru Danmark. De tror jeg bare alle. Jamen, bare fordi de der sort hår kan være på randen til at være radikaliseret. Nej, det er sådan nogle typer. Hellig, hold nu kæft, mand. Her er fru Danmark lige der i det. Skal vi så ikke lige hoppe over til dig, Rahel? Hvad har du fået ud af? Har du fået en hund, kan jeg spørge med smør? Nej, det vil min kæreste ikke, men jeg har fået en kæreste. Nå, var det på grund af processen her, eller var det bare vil du? Nej, det vil jeg ikke sige. Jeg tror bare, at jeg har fået en kæreste, fordi jeg skulle prøve at være sammen med en dansker. Mm. Og så også fordi jeg var blevet 25, og når du bliver 25, så stiger din kontanthjælp jo. Nå! Så jeg havde lige pludselig råd til at få en toværelseslejlighed. Nå, jeg troede, du havde råd til at få en kæreste. Det var det, du mente. For det er dyrt, er det ikke det? Og det må jeg sige ja til. Men det er en god pige. Hun er god til at støtte mig også. Jeg vil sige, at jeg bruger flere af hendes penge, end hun bruger mig. Og det var meget lækkert, hva'? Ja, det er godt. Ja. Det var fint. Lige kønsroller. Altså, Brian, det de også lige gør nu, det er, at de afmærker lige. Man pumper sig lidt op lige til at starte med, så bliver det mere afslappet. Jamen synes du det? At fortælle, at man har en hund for eksempel. Er det vel ikke så meget at pumpe sig selv op til? Nej, men det er, man prøver lige sådan at lave lidt sjov ballade her i starten. Og det skal du bare vente dig til. Jamen er det ikke også det, vi skal i Brian Mørk Show normalt? Der har vi jo, pjat, der sidder og griner og sådan noget. Så det er vel okay, tænker jeg, at vi gør det. Jo, det er det. Det er det. Jeg ved, jeres proces, hvor mange programmer var det, I lavede dengang? Til 35. 35 programmer lavede I. Og det endte ud med, at I lavede et live show på Comedy Zoo. Det er i hvert fald så meget, jeg ved, ikke? Og Aarhus Teater. Og Aarhus Teater. Ja. Udsolgt begge gange. Og det skal I igen nu. Vi skal til Odense. Ja. Den 5. januar. Der er engang udsolgt. Og folk på venteliste, ikke? Ja. Og vi er flyttet til den store sal. Den helt store sal. Det lyder rigtig godt. Ja, vi blev opgraderet. Så det her, vi laver nu, er i virkeligheden, der er ingen grund til at lave det, vi laver nu, fordi I har allerede udsolgt i forvejen. Ja, det ser man. Nej, det er en optakt, det er en optakt til dem, der ikke har fået billetter, måske. Ja, eller, som kan jeg også. Der er ikke flere, der kan få billetter. Og dine lytter, herre Mørk, selvom du ikke er så mørk. Men... Nej, det var det pudsigt nok, skal jeg også lige finde. Okay. Da jeg mødte Ali hernede ved døren, det første, han sagde til mig, det var, at du er blevet gammel. Det var det første, du sagde, var det ikke det? Så du er... Nej, du er blevet ældre. Du er den ærlige i gruppen. Ja, yderst ærlig. Kan man sige. Men jeg så ikke det show, I lavede sidst. Nej, hvad? Du har da også dårlig stil, eller nej? Jamen, jeg tror, at jeg er familiefar med børn og sådan noget. Nå, men er du ikke gamle venner med Kasper? Gamle og gamle venner, der er vi for sig, ikke er vi? Altså, du gamle er Jeg har jo i lang tid bejlet lidt til dig, at jeg gerne... Eller, jamen, ikke bejlet. Altså, når jeg prøver at tænke tilbage, så har vi jo ikke, vi har ikke på noget tidspunkt lavet noget privat sammen, har vi? Nej. Nej, det har vi ikke, sagt. Nej. Vi kender... Han er også fucking kedelig. Jeg kan huske, Kasper, mig og Mo har inviteret dig ud en gang. Hvorfor? Mig og Mo har inviteret dig ud. Det husker jeg godt, byturen der. Var du med i byen? Der måtte du tage hjem tidligere. Ja, jeg var chauffør for den. Hvor var I henne? Jamen, jeg kender det nærmest ikke alle de steder. Vi var et sted ude i Herlev. Hvad er det? Ja, Black and White? Nej, hvad hedder det? Ja, vi var ude, du skal ikke fortælle mere. Vi var bare ude og hygge os, og Kasper var så flink og kørte os. Der var et eller andet Kasper, jeg snakker lige nu, gider du lige? Så vi var ude at køre, og så var Kasper så flink at køre os. Det var meningen, du bare skulle køre os et sted, den sammen flere steder. Ja. Vi kørte faktisk forbi hans kone på et tidspunkt, hvor der sad nogle piger i vores bil. Det var du ikke så glad for, Kasper. Det var uheldigt også. Nå, Trine var inde på nattevagt og... Ja, nej, men det fik vi snakket fint om dagen efter. Og... Hvad var det, hun mistænkte dig for? Jamen, der var nogle piger inde i bilen, og jeg havde egentlig bare lige sagt, at jeg skulle hjem til og se, hvordan det gik med Rahel. Jeg kan huske noget med Tivoli var åben. Jeg ved ikke, var det fordi, I var forbi Tivoli, eller var det fordi, at
Du glemte at knappe bukserne. Jeg kan huske, at jeg helt kørte på dig på et tidspunkt med det med, at Tivoli var ude. Så. Ja, så. Men nu, vi har i hvert fald hængt lidt ud. Hvad for din forlystelse var det, de prøvede, eller var det, I prøvede? Må jeg lige sige det? Kan man ikke tage hånden op, når man vil sige noget? Jo, det tror jeg, det. Lad os gøre det. Lad Brian være ordstyrer. Er det det, du siger? Men, jeg synes bare, historien var så spændende, egentlig, at du har været i byen og... Forlystelsesparker og sådan noget. Ja. Det var åben. Det var fint. Må jeg sige, når jeg har hånden op nu? Ja. Nu lukker I. Prøv at høre, Brian. Det er jo nemmere for sådan en som mig og Mo at komme ind på diskoteker, når vi har sådan en som Kasper med os. Mm. Ikke fordi han er kendt, men prøv at kigge på ham. Han ligner jo bare sådan en vores kontaktperson-type. Adrian, du er den hvideste dansker, man kan forestille sig også, ikke? Du er ligesom indbegrebet af en dansker. Jeg kan godt blive brun om sommeren. Kan du godt det? Ja, det kan jeg. For bestemt. Nå, jamen, det har jeg ikke selv set, men det kan, jeg kan godt tage dit ord for det. Ja, det var lige en rødden tomato, man. Ja. Kasper, det er bare i forhold til diskriminering i nattelivet og sådan noget. Opdagede du noget? Diskrimination her i nattelivet, da du var med de to gutter af anden etnisk herkomst? Mod ham selv? Jeg kan godt mærke, og der vil jeg godt give jer ret, hvis det er det, I mener, altså, at man bliver lige kigget en ekstra gang, om der er nogen. Altså, I ser jo heller ikke sådan helt uskyld, eller I ser lidt farlige ud. Hvad mener han? I kan godt se lidt farlige ud, hvis man lige ser... Det svarer til at sige, at du ser dum ud, jo. Prøv, nej. Nu snakker Kasper lige. Jeg ser, hvordan en sådan en hvid type som mig vil se ved første øjekast lige ser, når man lige ser Rahim. Vi skal lige have uddybet ordet type her til lytteren. Er det sådan en hillbilly type? Er, sådan en fra udkanten Sønderjylland, der aldrig har set andet end folk, der siger møgen? Eller er det sådan en incest type? Altså, hvad er det, en type, der ikke ved noget om urbanisering? Tror, en, der du ikke leger ved noget lidt om... med fordommene der? Jamen, det skal vi da også. Så kan jeg måske... jo ikke boet i Sønderjylland i 20 år. Jamen, så kan jeg måske stille spørgsmål. Nå, det har du. Nå ja. Fordi lytterne kan jo som sagt ikke, de kan jo ikke se os. Nej, så præcis. Måske er det interessant, at du lige forklarer, hvad det er, der gør, at de ser farlige ud. Nej, og hvad for en type du er. Det var også, men altså, der står nogle typer, når vi kommer til Herlev, og hvad var vi i Ballerup også. Og Kasper, jeg har lige sagt, du ikke skal fortælle, hvor fuck vi har været henne. Nej, ja. Vi har været ude nogle steder, ja. Igen. Og så skal nå, du plejer ikke at komme ud af din zone der. Nej, hvad hedder det? Ja, vi var nogle steder henne, hvor, hvor der er nogle mennesker, der er måske et revisionsfirma blandt andet, som jeg faldt i snak med nogen derfra. Og ja. de har ikke venner fra dit miljø, Ali. Hvad er det for miljø? Fra et andet etnisk miljø. Altså folk med anden etnisk baggrund. Så du siger, at jeg kun omgås folk med anden etnisk herkomst? Lad mig nu lige fortælle historien. Men det skal ikke være så firkantet. Nej, de siger, at de havde ikke. Og der kan jeg godt mærke, de beskuer lige, hvad er det? Er det en, jeg skal passe på? Er det... Eller hvordan, og så kunne jeg mærke, så ville I egentlig gerne høre lidt mere til jer, og I fik da også en drink med dem, eller det var mest pigerne der fra kontoret der. Og noget til næsen, det var nok derfor, de var interesserede i at snakke med os. Hvad for noget? Det er lige mig. Du forstår det ikke, lytterne forstår. Du er sådan, som man kan være. Jamen så vil sige, så har du næsten beskrevet, hvem vi har i studiet i dag, uden helt at gøre det. Men må jeg spørge, det jeg gerne ville spørge om, det var faktisk det show, I lavede i Aarhus og på Comedy Zoo. Og det show, I skal lave igen her til næste år. Ja. Hvad går det show ud på? Altså, har det noget at gøre med det, I lavede på kurset eller hvad? Det er en smeltedigel, som Mo plejer at kalde det for. Det er en sand blanding af improteater, forumteater, monologer, digtoplæsning, Pia Kjærsgaard sketches, hvad skal jeg sige, satire, musik. Lidt bevægelse med kroppen. Jeg vil ikke engang kalde det dans. Jo, måske mavedans eller noget. Ja, vi får da folkedans med. Ja, det kan man også. Og ellers er det er sådan en blanding af ren satire med en lille twist af noget intellektuelt input, som man virkelig kommer ind under huden på nogle danskere. Fordi en måde, man kan række ud til danskere på, især de mest fordomsfulde af slagsen, det er skam via humor. For lige så snart du får et menneske til at grine, så vinder du det menneskes sympati, og i hvert fald lidt tid, i hvert fald. Ja, det, smilet ved, er jo den korteste afstand. Ja, det er det. det siger man i hvert fald. Der er nogen, der siger, det er sex, faktisk, som er den korteste afstand, ikke? For så er man helt tæt sammen, jo. Nå, ja. Men det lyder næsten som, og nu må ikke tage det her ilde op, jeg ved ikke, hvordan I har det med det, men det lyder næsten som en form for revy. Altså, det lyder jo som en form for moderne cirkusrevy. Ja, det er ikke... Det vil jeg ikke sige, det er. Det er noget... Det er... Altså, det ville være lidt at pisse på det hele, og kalde det for revy, fordi at nogle af os
udnytter bare, at det er en komisk platform, mm-hmm. vi står på. Nogle af os dyrker det komiske. Mm. Jeg er for eksempel ikke selv komiker. Nej, det er heller ikke. Det eneste, jeg bidrager med til det her show, det er at skuespille lidt og bidrage med min poetiske dimension. Ja, men det er bare fordi, jeg tænker på, når I beskriver showet, så er der både musik, og der er nogle sange, og der er noget dans, og der er nogle sketches, og noget satire. Det lyder lidt revy. Det er en avantgarde-revy. Altså, jeg vil jo bare sige, at det er vores mulighed som indvandrere i Danmark for at sige, hvad vi føler for danskerne og de danske politikere og deres danskheden. Arrogance, altså de er jo bare født i en boble, og de har ikke tid til mennesker som os, og ser os alle sammen som terrorister. Og så får vi lov til at lave noget sjov med dem, uden at PET er helt op i røven på os, og tror, vi er terrorister. Og det er lidt interessant. Har PET været inde over noget som helst? Har de været interesseret i den her proces? Det er jo det, der er vist nogle efterretninger. Man ved jo aldrig med sådan nogle efterretninger. Det kan være, at de har lagt nogle skjulte lydoptager eller kameraer heroppe hos dig. Det kan godt være, at... måske er der kamera op i røvhullet på Kasper Nielsen. Altså, det ved vi ikke, jo. Jeg vil lige have, at folk tager det her fucking seriøst. Jeg lige lukker røv nogle gange, ikke? Det, der er i det, det er, at Moody har haft noget med noget PT. Ja. Men det var så falske anklager, at han blev frikendt. Var ja. Overhovedet i retten, det kan jeg ikke engang huske. Ja, jeg var i retten. Han var i retten. Og det var jo, altså... de troede jo, at vi var et lille... Da vi lavede det der Københavner-model, mm-hmm. og vi mødtes næsten hver dag, ikke? Så troede de, at altså, de følte jo efter Moody og begyndte at tage navne. Kasper snittede mig jo, ikke? Han stak mig bag ryggen og sådan noget. De troede, vi var et aggressivt syndikat. Altså, I troede, at I var med at bygge en celle af en eller anden art? Var det det? Jo, det var den følelse, der var, Kasper. De konspirerede imod os, som om, at vi konspirerede imod den danske stat. Mm-hmm. Så det var konspirationsteorier om, at vi havde konspirationsteorier. Meget kryptisk og meget irriterende. Ja. Ali, faktisk. Ali, de var slet ikke inde og kigge på dig overhovedet. Nej, jeg snakker heller ikke på mine vegne, jeres vegne. Du er en del af et eller andet større. Jeg sidder på samme bord som dig lige nu, Ali, og det gør jeg. Du er den kedeligste. De gider ikke engang glo på dig. Jo, selvfølgelig gør de det, men ikke på, lad os bare være, det jeg prøver at fortælle de kære lytter i Brian Mørk Show, det er, at hvis vi kom gående med en taske ind i lokalet, så gik der ikke mere end 10 minutter, så kom de ind og tjekkede vores fucking taske. Af frygt for, at vi havde et eller andet deri. Ja. De følte den der Moody hjem til hans fætter engang. Og da han kom ud uden den taske, så var det helt store apparat i gang, fordi de tænkte, der er blevet smuglet nogle bomber op i den lejlighed der. Ikke? De var efter mig, jeg tror... måske en uge eller to. Jamen, du, og der var ikke nogen. Der var ikke nogen bomber i tasken. Men det var fordi, det var der, hvor min fætter bor. Ja. Der var sådan, der var en... Skal du... Jamen, selvfølgelig, mand. De har været efter mig. Hvorfor skal jeg ikke fortælle dem? Ja. Det var min fætterbror, ikke? Ja. Over for ham, altså i den anden bygning, der ligner den samme bygning, der boede der en rigtig terrorist. Aha. Så de her... Hvor ved du det fra? Det sagde de til mig. Og så tror du på dem? De tror også, du var terrorist nu. Jamen, det er fordi, jeg blev frikendt jo. Og så jeg var i fra. Så ham der, den anden er terrorist, fordi at de siger, at han er terrorist, eller? Jamen, det tror jeg. Og det er endnu et bevis på, hvordan Danmark sidder og manipulerer med vores unges hjerner. Det er rigtigt. Så. Men det vil sige, at det... Det der, Brian Mark, jeg giver dig helt ret, det er, at drengene er jo kommet videre. Nu virker det jo næsten som om, at de er tilbage igen og er meget kritisk over for den danske stat. Det har man da sin fulde ret til at være. Men det har man da, Kasper Nielsen. Man har da i et land som Danmark sin ytringsfrihed. Ergo, man har sin fulde ret til at være kritisk. Især når penge forsvinder. Især når... Nu går du i selvsvinging. Nej. Du skal tænke på, du lever i en stat, hvor... at statens fortaler overhovedet ikke kan redegøre for det skive politik. Mm. Altså, har du så ikke din gulde ret til at være kritisk over for ytringsfrihedens fortalere, når Pia Kjærsgaard her for nylig ikke engang kan begrunde, hvorfor at det danske stats eksponenter og repræsentanter bøjer sin knæ for kong Abdullah i Saudi-Arabien, der er en af de største sponsorer af wahhabistisk og terroristisk litteratur i form af Ibn Taymiyyah og Muhammad Abdul Wahhab. Dem, der sponsorerer ISIS-litteratur, der er blevet publiceret for $1 milliard. Men jeg har sagt, du skal gå mindre på nettet. Altså, det har ikke noget med at gå på nettet at gøre. Det er ikke sundt for dig, det der. Kasper Nielsen, det gør mig virkelig... ondt i hjertet, at du er så uvidende. Jeg troede faktisk, vi var kommet videre. Man skulle tro, du var en hillbilly fra Texas. Vi er, Kasper, vi er videre. Mm. Men vi prøver bare at fortælle her, Mørk her, hvad vi går rundt med hvad i hverdagen. Hvad det var, I gik rundt med. Det gør vi da stadig, Kasper. Projektet har jo så rykket den
Det er det, jeg prøver at... Præcis, Kasper, ligesom, men har det rykket dig? Lidt ærligere over den svada der, Ali. Spørgsmålet og, er, om det her projekt har rykket dig, Kasper. Jeg har skam rykket mig. Det er faktisk et godt spørgsmål. Ali har et ret godt spørgsmål her, fordi at, det var jo i virkeligheden en proces, der skulle rykke de her drenge. Ja. Men det var også noget, det har jo også betydet noget for dig. Har det rykket dig at lave det her? Ja, og hvordan? Ja, bestemt. Altså, jeg har jo følt, at jeg ligesom er blevet venner med drenge her. Mm-hmm. Hov. Hvad er en ven, Kasper? Men samtidig, Kasper, hvad er en kæft, Ali, man? Hvad er en ven? Snak færdig, man. En slags voksen ven, kan man sige, ikke? Ja. Hvor de har meget at spille bold op af imod, og det... Så det er sådan, at hvis de har et problem i deres privatliv, så kan de give kontakter for at få lidt hjælp på den slags. En menneskelig boksepude. Det passer. Du tager jo ikke telefonen. Jo, du er... Jeg har lagt... Han tager jo ikke telefonen. Jeg skal ikke sidde og spille heldig her i radioen. Nej, men jo, jeg tog den ene, og så... Ja, og så har du ikke taget den siden. Nej, jeg har ringet mange gange. Har du det? Ja. Hvornår? Altså, jeg har faktisk også prøvet at ringe til dig et par gange. Bare for at stille os... Jamen, dig har jeg talt med. Dig talte jeg med, dengang du lagde det der op, om den der konspirationsteori omkring terrorisme og ikke-terrorisme. Og der havde vi en lang snak om på Messenger. Jamen, jeg kan spørge, Rahil, hvad var det, du ringede til Kasper for? Hvad var det, han skulle hjælpe dig med? Jamen, altså, det var mange ting. Det var for eksempel, at hvis jeg står et eller andet sted, og... Jeg opbevarer ikke noget for dig. Jamen, Kasper, det var heller ikke det, jeg ønsker. Det jeg tit ringer til Kasper, for det hvis jeg er et sted henne, og jeg ikke lige kan komme hjem, så har Kasper altid sagt, du kan altid ringe, Rahil. Ja, men når han så ikke tager telefonen, så må man tage bussen hjem, men mm-hmm. jeg kan også love dig for, at han får regningen sin hjem efter. Den skal han da også betale for han har lovet at komme hjem. Hvis du har lovet det, så kan man godt se det. Ja, og så er Rahil forbavsende tit med færgen til Rødby Puttgarden mm-hmm. her. Og hvad har det med sagen med? Jamen, hvor tager du hen? Hvorfor skal du sige så det? Så vil du have, jeg skal hente dig ned ved færgen. Det er da det, man er. Er vi ikke venner? Har du ikke lige sagt, vi er tætte venner? Nej, men jeg bor i... Du er blevet venner med på Køge. Altså, der er halvanden, to timer til Rødby. Hvad hedder det? Rødby. Det er derfor, jeg spørger dig, Kasper. Hvad er en ven? Fordi at du siger, at du er blevet venner. Men du gider ikke engang at hente et menneske, du har brugt så lang tid på at arbejde med. Du gider ikke engang at hente ham. Og du lover det. Nu skal du lige høre her. Du bør være en mand af ven. Altså, men hvorfor siger du så, at du bliver venner med ven, så går det begge veje. Vi ikke venner. Du kan da bare ringe. Jeg har faktisk et andet spørgsmål. Fordi den anden, kan man sige, var du kursusleder, eller var du lærer? Ja, hvad kan man kalde dig? Det var jeg og mig, der var leder. Dig og Brian, så var Brian Lykke. Brian Lykke var med, han ikke? Han var en slags... Vi var begge to, kan man sige, involveret i projektet. Det var vores autoritære jokes. Det ved jeg ikke præcis, hvad er, men... Det var lidt hurtig formulering. Men han er her ikke i aften, men jeg tænker på, hvordan er jeres forhold til Brian Lykke? Fordi at... Det er en gutter, mand. Ja. Han er mand, der holder sin ord, i hvert fald. Mm-hmm. Brian Lykke, han har faktisk medvirket i en kortfilm, jeg har lavet, der hedder Find dig selv. Og det gad han godt at gøre gratis. Den var jeg også med i. Det var Kasper faktisk også med. Men... Men Kasper skulle jeg ringe og forhandle med, og han ville have, rugbrødsmad, og han ville have, at jeg skulle vække ham, og jeg skulle spørge hans kone, og spørge hans børn sødt, om de kunne blive hentet en halv time senere. Det var nogle krav, ja. Jeg synes, at Brian har behandlet mig rigtig, rigtig godt, på alle måder. Han er bare... Men jeg har et spørgsmål til dig, Brian. Ja, ja. Er det retfærdigt at give sin hvad kan vi kalde det, elever? Eller kursister. Ven? Kursister hedder det kursister. Nu, ikke? Ja, okay. Vi er jo færdige, med forløbet. Ja, ex-kursister. Ja, ex'er. Men er det retfærdigt at give en af dem haram-chips? Altså chips, der ikke er halal, mm-hmm. som er lavet af svin. Når flæskesvær? Flæskesvær, var det det? Det er rigtigt. Ja. Nå. Altså, jeg troede, jeg havde tillid, jeg fik tillid til Kasper. Ja. Jeg troede på det. Og du havde ikke lyst til at spise flæskesvær? Nej, det havde jeg ikke, men altså, jeg vidste jo ikke, altså jeg spurgte ham, kan jeg spise det her? Det gør du seriøst. Det kan du godt. Her. Du kan godt spise den, det er okay, der er ikke noget i den. Men Kasper, jeg vil også give Mutti ret, fordi du har med unge muslimer at gøre, og så kommer du ind med flæskesvær. Altså, det er som om, du ikke har læst, og så det første, du siger, hvorfor må I ikke spise det?
Så hvordan skal vi så få respekt for dig som menneske? Altså, hvordan skal jeg få den fordi, når den røg ned i min mave? Som jeg har forstået det, så, og nu er jeg kun en meget rudimentær forståelse af, hvad, hvordan det er at være muslim. Men der er noget med, at man må kun spise svinekød, hvis man alligevel dør af sult, faktisk. Ja. Og det var, det var du vel ikke? Nej, overhovedet ikke. Nej, man må gerne spise svinekød. Hvis man ikke ved, at det er svinekød, så er der ikke noget galt med det. Jamen, jeg tror, at reglen er... Det er bortforklaring. Den tager du. Hvis man ikke ved, så har man ikke gjort noget forkert. Men man skal vel næsten være i lys. Og hverken jeg eller dig vidste det. Altså. Så du vidste ikke, at det var flæskesvær, du havde vidst? Jeg spurgte dig, og du sagde nej. Det var baconchips. Og baconchips. Og i øvrigt, så spurgte du mig ikke. Om, er der svinekød i? Det gjorde du ikke. Han spurgte dig. Prøv lige at vente. Nu snakker vi i mundbindet. Jeg tilbød dig. Han spurgte dig. Vi alle sammen sad der, Kasper. Mm. Du var heldig, at Brian var der. Ellers havde du fået en på lampen den dag. Han spurgte dig lige ud. Jeg husker, så var du bakket. Du var mig op, faktisk. Jamen, det var fordi, du skulle køre mig hjem bagefter. Han spurgte dig lige ud, Kasper. Er det noget, jeg kan spise selv? Ja, selvfølgelig. Og I var blevet uvenner dagen før, kan jeg huske. Så du kom med sådan en gave, sådan en vennegave. Nå, det er rigtigt. Ja. Jeg havde købt mange ting. Og så havde du købt bacon chips til manden. Og så siger han, kan jeg spise det her? Og så spiser han bare, ikke? Ej, hvor sulten. Er de rimelig stærke? Du spiste den rimelig hurtigt, kan jeg ikke? Ja, jeg spiste halvdelen af posen, siger han til mig. Ja, for de smager meget godt, ikke? Ja, der... Hvad var det, du sagde, men, der var i men prøv at høre, der er vi jo stadigvæk uenige på det område der med, hvor meget man skal tage hensyn til religiøse hensyn. Fordi det mener jeg jo... I øvrigt så er det vel nærmest ikke engang et religiøst hensyn. Det er vel bare en kulturel fortolkning af Koranen, det der, er det ikke det? Nej, det er meget utvetydigt. Ja, er det ikke det? Nej. Eller hvad? Altså, det er meget utvetydigt. Hvis det var tvetydigt, så kunne du fortolke det vers. Men det vers, det er et meget utvetydigt vers. Jeg forstår dig. Men nu er vi ved kultur og religion, og det er jo lidt spændende, fordi det er jo juletid nu. Ja, det er. Og jeg ved, Kasper, det har vi snakket om tidligere, du skal holde en rigtig god traditionel jul. Ja. Er I på gaver, nogen af jer? Ja, 100%. 100% med gaver. Mm-hmm. Jeg har... Altså, hvad er vi skal give gaver, eller vi får gaver? Det må det godt være Kasper, som jo er en type, der holder den... Er det ikke en kristen jul, I holder, vel rigtigt? Vi er jo kulturkristne, vil jeg sige, så vi går ikke i kirke, og vi... Altså, vi tror lidt på julemanden. Det er sådan, det er sådan det, ikke også? Ja, ja. Så kristen er jeg ikke, ja. Så du tager bare det, du kan bruge for kristendom? Lige præcis. Det er sgu da dårlig stil, man. Jeg udbyder faktisk gaver her til jul. Jeg har faktisk et juletilbud på min digtsamling ved navn Sandfærdig Fraktion. Du har lavet en digtsamling, simpelthen? Det har jeg, med sanden, ja. Hvad er det for en digtsamling? Det er en digtsamling, der berører religiøsiteten og værtsligheden. Og den berører kunst og kriminalitet. Den berører samfundskritik og egentlig bare nogle perspektiver og følelser fra en dobbeltkulturel dansker. Jamen det kan vi godt lave lidt reklame for, men kan vi så ikke lige få et enkelt af digtene fra den digtsamling? Så skal jeg lige ned i min taske, jo. Ja. Du skal også lige betale Brian Mark for at reklame. Jeg kan godt lige sætte op, hvis du står på. Det vil jeg gerne høre. Fortrydelse af en livsstil. I det danske land, det ganske land. Her hvor Roskilde Festival anes som Axis Mundi, og hvor endestationen er Hundi. Selvom der i landet er velfærd, føles hans splittede straffeattest som et genfærd. Lejligheden bliver renset samme dag, han får jobafslaget. Eksisterende er situationer som disse, med denne dybde for samfundets risse. Pinligt. Man løber stafet mellem det ulovlige og det legale, og planen om en hvid indkomst er ved at dale. Men han vil holde kadancen, dog er han ikke at finde i balancen. Det her er seancen. Han anes som uegnet til det danske system. Derfor er alle ostene med ham, når han går gadeplan. Han bærer nu fortsat gadens emblem. What? Sådan. Hold da kæft, hva'? Den har han faktisk skrevet mig. Det digt er faktisk også blevet filmatiseret i den kortfilm, der hedder Find dig selv. Som du også har lavet, ikke? Sammen med Brian Løkke. Ja, den er på YouTube. Som du lavede med Brian Løkke. Find dig selv. Fuck dig selv. Nå, okay. Find dig selv. Ja. Kasper Nielsen medvirker faktisk i den, som... du kan fortælle om din rolle i den. Brian Løkke er faktisk også med i den. Men hvad er din rolle i den der film, Kasper? Jeg er en, der giver jobafslaget, ikke? Ja, men vil du uddybe din rolle? Fortæl altså, lidt med noget passion, tak. Jeg er en dansk arbejdsgiver, der skal kigge på hans straffeattest, har han fået at vide. På protagonistens straffeattest? Og så giver han sådan ligesom et jobafslag til ham. Siger, at jeg kan ikke ansætte dig. Ja. Og det er han jo ked af, og jeg kunne egentlig godt sætte mig ind i den karakter der. Ja. Fordi
Men Brian Lykke, han spiller en, spiller han også... Brian Lykke er... Er meget kort med, er bare sig selv i den her kortfilm, og han... Han spiller fandme godt i den kortfilm. Han henviser... Han har også været med i mange film og sådan noget. Ja, han er sej. Han henviser hovedpersonen, Moody, der er meget stærkt søgende efter et job, så, for at undgå kriminalitet, faktisk. Og han henviser Moody, den her hovedperson, til et produktionsselskab, som runner. Og så skal han til en jobsamtale hos Kasper Nielsen, men Kasper Nielsen giver ham et jobafslag. Okay, så Brian Lykke, han er en, der hjælper hovedpersonen, ikke? Yeah. Han er en af de, han er good guy, kan man sige. Ja, han er good guy. Ja, ja. Det er også sådan, og der skal jeg bare lige... Må jeg lige sige noget til filmen der? Det, jeg synes, den var rigtig, rigtig flot. Og den er flot lavet, og de spiller faktisk rigtig godt. De folk, der er med. Hvis man skulle blive runner i... Altså, hvis man bare skulle komme ind og blive runner i virkeligheden, så vil også en almindelig dansk dreng, mand, ung mand, jo skulle arbejde gratis i 3-4 år, før at man ville ikke få noget for det. Ikke nødvendigvis. Jeg startede faktisk som runner. Ja. Gratis og, i 3-4 år? Nej, det var et par måneder, ikke? Nej. Jeg arbejdede gratis på måneder, tror jeg. Enkelt 3-4 år på det. Var med flyvende farmor, hvor jeg var runner, ikke? Det tror jeg, det var 2 måneder, tror jeg, for mange år siden. Og det var gratis, men det var også kun 2 måneder. Og så kunne jeg jo optræde og få penge for det, ikke? Men jeg vil gerne tilbage til det med julen. Man kan købe din digtsamling i butikkerne eller på nettet. Arnold Busk, og ellers bare på nettet. Og det, jeg Busk, synes, er og flot, alle hjemmesider online, og den er... Det må han bare fortælle sit telefonnummer, så han kan se. Og det, jeg synes, er så flot, Brian, det er jo, selvom mange af hovedpersonerne i digtene jo stadigvæk har sådan en slags offerrolle, så træder du nemlig ud af offerrollen her, og har gjort det siden Københavnermodel-projektet her. Så du tager lidt... du kan også sige, du tager lidt af æren. Er lidt... Altså, man tager sagen i egen hånd, og altså, giver ikke andre skylden for ens situation, men gå ud og gør noget. Og det tænker jeg, det er noget af det, vi har arbejdet med, det er jo at spille forskellige roller. Man kan vælge at være i offerrollen, eller man kan også spille en ny rolle. Det er det, vi arbejder meget med i forløbet, at man ligesom... Men vil du sige, du kan... At spille forskellige roller, ikke? Vil du kunne tage lidt af æren, for den her digtsamling er blevet til noget, så? Ja, så... Nej, ikke... Det tror jeg ikke, at jeg... Man kan sige, at han har haft en rolle i processen, for at jeg har... bevæget mig ud af min comfort zone. Hvad? Ikke mere end det. Okay. Nå, så tilbage til julen engang, fordi du holder jo traditionelt jul hjemme. I holder vel ikke nogen af jer teknisk i jul, gør I det? Jeg har aldrig holdt jul før. Jeg har været hjemme hos min kæreste og spise hos hendes familie juleaften sidste år. Fik du gaver og sådan noget? Det gjorde jeg. Ridsalermang? Det gjorde jeg. Fik du mandlen? Det gjorde jeg. Men hvad er det for et vanvittigt julesucces? Det var fordi, altså jeg hørte så fra min kæreste af, at det er en tradition, at den nye gæst, der kommer, altid får mandlen. Nå, okay. Så jeg vidste godt, jeg ville få den. Mm-hmm. Så jeg tykkede bare igennem den der risalamande. Fik du sådan en marcipangris? Det er det, man plejer at få. Jeg fik bare chokolade. Nå, okay. Ja. Det er et teknisk spørgsmål til muslimer som jer. Man må teknisk godt spise en marcipangris, for det er jo ikke, der er ikke gris i, men det er en gris. Det er bare marcipan, er det ikke det? Ja, jo, men det er jo en gris, så det gør ikke noget, vel? Det er ikke, men du går jo bare form den som noget andet. Jo. Jamen, det er ikke lidt effi. Det er ikke sådan lidt en provokation på nogen måde, vel? Hvorfor skulle det være det? Altså, jeg har faktisk aldrig tænkt over, før du sagde det. Nej, det tror jeg tænker ikke på andet end det, næsten. Det, så længe det ikke er fra selve dyret ved navn grisen, altså, så er det jo ikke. Nej, det er jo bare mandler, tænker jeg, ikke det? Det er jo ikke, bare fordi den er formet som en gris, jo. Ja. Du kan i princippet også godt lave en hel grillkylling og klippe den ud som en fugl, jo. Altså. Ja, grillkylling er faktisk en fugl. Jeg mener sådan, klip sådan en lille ud af skindet, og i princippet, der kan du lave alt. Er det rigtigt, man kan også lave? Ja, det er faktisk rigtigt, man kan lave hvad som helst ud af skindet på en fugl. Men tilbage til det med julegaverne. Kasper, hvis du skulle give gaver til de her drenge, du kender dem ret godt. I har været sammen i en lang periode nu, ikke? Yes. Men vi ikke venner. Så. De puster så lidt op her, når vi er inde ved dig, kan jeg godt mærke. Kunne du finde på at købe gaver til de her drenge? Ja. Og sidste år var det meget tæt på, at jeg gjorde det faktisk. Men der er noget, der holdt dig tilbage? Hvad hedder det? Ja, det er jo sådan en lidt længere historie med... Er det sommerferiebudget, du hele tiden siger, du bruger som undskyldning for at spare? Ja, eller nej. Trine havde kommet til at bruge en konto, som egentlig var skulle have gået til julegaver, og der må jeg så sige, at altså, min piger, vi bliver også nødt til at have gaver. Hvad skal der til for at kunne faktisk søge julegaver? Faktisk jeg ikke gaver til hinanden. Men de her drenge ville ikke fik ikke gaver. Jeg vil gerne lige have lov til at spørge, hvis Trine ikke har rørt de penge, så havde vi fået hvad havde jeg fået af det? Det er sgu meget spændende. Det siger man ikke. Det gør man. Nu har vi ikke fået det. Så kan du da godt sige det. Ej, det synes jeg ikke, man. Så fortæller jeg, hvad jeg vil give dig, for jeg havde også en gave til dig. Det er meget julet. Jeg synes, det er et meget godt emne. Det er meget julet, synes jeg. Ja.
Okay, jamen, jamen jeg havde tænkt mig, at jeg ville give jer en bog. En bog? Ja. Så er der kraftigt glad for, at Trine røbte de penge der. Hvad var det? En specifik bog? En bog om hvad? Jamen, om... Hvis det havde været med Slatsen i Brim, så havde jeg taget den. Da Folketinget fyldte år her, for var det sidste år, eller var det forrige år, det ved jeg faktisk, at der blev lavet en bog der, den havde jeg tænkt at kigge på. For også ligesom at anerkende, at jeg ser også jer som individer i det her retssamfund og stat og hvad hedder demokrati. Hvad skulle vi ellers være en masse? Hvad skulle vi ellers være? Anerkender? Hvem er du at skulle anerkende, ja, hvem er du? Jeg har sgu ikke brug for din anerkendelse. Nej, jeg siger ikke, jeg har ikke sagt noget modsætning. Nej, men jeg vil bare gerne gøre det. Men det du snakker som om vi er andenrangsborgere, og du som førsterangsborgere er lige så sød at sige, jeg ser ikke jer som slaver af samfundet. Ja. Det er, jamen, meget, det er fordi, det... jer tre, så jeg kommer meget hurtigt til at ligesom sige noget om jer tre, kan man sige. Ikke? Eller det er faktisk et gennemgående tema i dagens Danmark, at mange mennesker på grund af, at medierne skal fungere som befolkningens øjne og ører, så er det dem, der bestemmer, hvad man skal se og høre. Hvorfor skal du rime, mens du snakker? Jeg kan ikke lade være. Prøv at høre. Så er det jo klart, at det får folk til at tænke, at muslimer i Danmark, det er jo bare en masse. Ja. Og indvandrere i Danmark, det er bare en masse, men vi er mindst lige så meget individer, som værtslige, danske, sekulære demokrater er. Men faktisk kan jeg også godt i tale sætte jer som en masse, det er meget lidt. En masse danskere er vi, ikke? Som en masse. Ja, ja. Som, ligesom en mandelmasse, kan man også sige. Ligesom, ja. For eksempel, ikke individer. Men I er individer, lige så meget som vi er individer. Ja, ja. Men, så skal du huske, husk nu, hvad vi snakker og anerkende. Med vi snakker om gaver, bro. Glem nu det der. Jeg vil gerne lige spørge Kasper om noget, fordi nu har jeg jo lyttet til det her radioprogram, Radio 24/7, lavet med os, bare for at høre, ja. Hvad fanden det var, de sad og optog. Og der var et tidspunkt, hver gang vi tog hjem, så var det som om, at du kaldte os perker, når dig og Brian snakkede sådan. Du kan gå ind og høre programmer. Jeg tror, at det allerede starter ved nogle af de første afsnit. Der blev du ved med at sige, hvad fanden skal man gøre med de her fucking perker? Ah, det siger du, Kasper. Det sagde du faktisk. Det kan jeg rigtig bruge. Og det har jeg så lyttet til. Har de spillet det i radioen, simpelthen? Det har de, ja. og det har jeg faktisk. Det må være skandale. Fordi du har spillet vores kæmpe ven. Kæmpe skandale. Prøv lige at holde din fucking kæft, Hel. Du snakker kæmpe skandale, det her. Du, Kasper, mellem mig og dig som venner, der sad vi og snakkede sammen, og du har været min ven, og jeg har ikke ville sige noget til dig i lang tid, men alligevel så har jeg siddet og tænkt, har du overhovedet set os som normale danskere, eller har du set dig som et slags arbejde for Københavns Kommune, som du kunne få løn for? Jeg bliver næsten skuffet over, at du spørger, hvad hedder det? Ja, selvfølgelig har det set jeg som individer og mennesker, som jeg gerne vil påvirke i en eller anden retning. Og hvorfor siger han så perke? Fordi jeg netop har lagt meget sjæl i det, tror jeg, så er jeg måske nogle gange blevet frustreret. Men det skulle ikke undre mig, at det måske også, altså måske har, lige inden de har slukket mikrofonen, så har Brian måske sagt, perker, eller hvad. Nej, han nu har. Nej, det er dig. Og så, Brian har aldrig sagt, perker, så har jeg også kommet til at sige det. Altså, sådan sker det nogle gange, at den er blevet vinklet over på at jeg skulle være skurken. De har jo klippet det her, efter, at de gerne ville have mig til at fremstå på en måde. Det ved vi, at de har lavet programmerne på den måde der. Hvor ved vi det fra? De laver jo, de skærer jo programmerne. Jeg har hørt, de ikke har hakket i det, eller noget sådan. Det er bare kørt live. Ej, det tror jeg simpelthen ikke på. Det tror jeg ikke på. Kasper, du siger direkte i en samtale med Brian, det eneste, Brian siger til dig, det er, ho, Kasper. Hvem er det, der ringer? Du har ikke tid til det der. Kasper? Hallo? Nej. Nej, men så må du tage det andet sæde med. Jeg har det siddet. Bro, læg den telefon. Jeg kan bare fortsætte. Ja, kan du så lægge på, Kasper? Ja. Jamen, kan du ikke tage sædet over fra den blå? Hvorfor fanden har Mias telefon mor? Med ham? Men... Ja, det er... Okay. Respekt, du er sønderjyde. Plejer ikke at have, Kasper. Undskyld. Ja. Ali, hvad er det, du har fundet der? Det er ikke en trussel, Kasper. Mod dig eller Radio 24/7, men den kommer til at ramme enten dig eller Radio 24/7. Jeg vil lige læse op racismeparagrafen. Den, der offentligt eller med fortsæt til udbredelse i en videre kreds fremsætter udtalelse eller anden meddelelse ved, hvilken en gruppe af personer trues, forhånes eller nedværdiges på grund af sin race, hudfarve,
nationale eller etniske oprindelse, tro eller seksuelle orientering straffes med bøde eller fængsel indtil 2 år. Så hvis man, så hvis man for eksempel har sagt, kaldt nogen for perker for eksempel på national radio, vil det så blive dækket af racismeparagrafen? Det vil jeg regne med, det ja. Mm-hmm. Og prøv at dække det eneste nu har jeg lige læst op. Ja, ja. Synes du ikke, at det dækker meget godt endnu? Det kan jeg jo ikke sige. Jeg har jo ikke hørt radioprogrammet. Så det kan jeg, det kan jeg ikke sige noget om. Jeg sige, men hypotetisk set det lyder det som noget, der ville være. Hypotetisk set. Kan man sagsøge folk? Så må jeg lige ind og snakke med dem om, hvad det er for et klip. Fordi det har jeg ikke. Det er mange klip. Nogen som helst, der vandt ringer om. Ellers kan du bare stikke os nogle penge, så kan vi bare lade være med at tage det videre. På din telefon, har du ikke optaget den på din telefon? Nej, det har jeg ikke. Men prøv at høre. Det er jo bare at gå ind og hente postkortet, og så kan man høre med det samme. Hver gang til sidst, når vi er blevet sendt hjem, så kan man høre, at dig og Brian snakker om hele dagen. Nej, det gør det ikke. Hold nu din fucking kæft, når jeg snakker. Så kan man høre, at du bliver ved med at sige, hvad fanden skal man også gøre med de her fucking perker? De lytter jo ikke til os, og de vil ikke samfundet. Altså, du i min øjne... Jeg er i tvivl om, hvad for et afsnit det er, du... Det er mange afsnit. Gå ind og hør. Det er næsten hver afsnit, så siger du det. Nej, det kan ikke passe. Det lyder som en håbløs retorik. Og der, hvor vi skulle optræde for hende der fra Comedy Zoo, hende der skulle sende os til galler og sådan noget, hvor hun kom og sådan noget, der efter det hele... Stine Hauer. Stine Hauer, ja. Der står du også og snakker med Brian, hvor det er, du siger, at at man ikke kan redde mennesker som os. Du siger det lige ud. Hvad svarer Brian Lykke? Det her lige så svært. Jamen, Brian Lykke, han bliver jo ved med at sige til Kasper, rolig nu, Kasper, rolig, det er jo lige starten det her, og... Drengene skal lige i gang og sådan noget, ikke? Men det er som om Kasper opgiver, og så kommer han sande Kasper Nielsen frem, ikke? Den der lille racist, der bare sidder derovre i hjørnet og kigger på os lige nu. Han ligner også Pia K's fætter. Rahil og Mutti, har I hørt om skabsracister? Hvad? Ja, og skabsbøsser. Tror du, han er under nogle af betegnelserne? Han er begge betegnelser. Brian, det kunne være, at vi skulle snakke lidt om showet der. Ja, fordi vi er også ved at... Drengene puster sig lidt op nu her. Vi er også ved at være hen imod slutningen af programmet. I laver det her show, men er det her... Showet kommer ikke til at være det her, vel? Altså, der kommer ikke... der er bedre stemning på scenen, kan jeg forstå. Det er jo en iscenesættelse, hvor drengene... Nu lyder det som om, at de kun får lov til ligesom at ytre deres had mod og kan lege den der offerrolle der, som de så gerne vil sætte sig ind i, og sige, at alle andre er efter dem og er racister. Men det handler jo også om, at de også tør sætte sig selv i nogle skæve situationer, og i nogle... Altså, der er jo blandt andet 2, der spiller kvinder. Og der er... de tør simpelthen at udstille sig selv, og det synes jeg er rigtig flot af drengene, at de har rykket sig så meget. Så langt var vi ikke i starten. Og det kan være meget vel være de udtalelser, jeg har kommet med der. Det kan meget vel være den frustration, jeg har haft i starten, men jeg mindes ikke, at jeg har hver eftermiddag stået og sagt perker, eller sagt, hvad skal vi gøre med dem og sådan noget. Der mindes jeg, at Brian har været meget frustreret og trak sig ofte. Og jeg vil også lige minde om, at det, vi lavede show i Aarhus. Hvem var med der? Der var du med. Ja. Vi så husk lige, altså lige mens, jeg ved godt, det er meget populært, at det er mig, der er blevet... bryggelknappe i den her gruppe her. Kæphesten. Det hedder det ikke. Hvad hedder det? Men husk lige på, at hvem der faktisk lægger energi og tid i det her. Du ligner en, der prøver at spare din energi. Brian Mørk, hvad hedder det? Ja. Hvad skal du den 24. Juleaften? Ja, juleaften. Jamen, jeg er jo familiefar, så jeg tror, jeg skal sidde hjemme og danse om juletræet. Og du skal ikke ud eller sådan noget? Jeg skal ikke ud nogen steder, tror jeg. Det var meningen, jeg skulle have optrådt for nogle hjemløse, men det er simpelthen for langt væk. Det kan jeg ikke. Men Kasper, du skal ud, det ved jeg. Skal du ud i 24? Du skal ud den 24. juleaften, ikke? Til svigerfamilien. Nej, det var det. Vi holder jul hjemme. Men kommer svigerfamilien hjem til jer så? Ja. Nå, det er fordi, jeg skal ud til Hellerup alligevel. Så det var bare, for du ville have haft et lift derudad? Nå, nej, jeg skal ud til Kasper Hellerup. Kasper bor ikke i Hellerup. Hvad sker der i? Hvad sker der i Hellerup? Jamen, Han vil bare høre, om Kasper er hjemme, så han kan ribe hans lort. Kasper har ingenting. Ja, det kunne jeg godt have sagt på en anden måde, men okay. Lad os sige det sådan. Ja, ja. Ja, så, Men for lige at snakke om vores optræden, inden vi slutter her, Brian. Ja. Og Kasper, vi puster os ikke op. Vi fortæller bare sådan. Vi lyder jo meget hårde nu, og som Kasper siger, vi puster os. Men kommer du ind og ser vores optræden, så får du lov til at se os som kvinder, og du ser os dansk folkedans, og vi synger, og... Og vi laver forskellige satire, roller, improteater, vi får lov til at spille racister nogle gange, det synes jeg er meget fedt. Og publikum bliver inddraget, Når vi laver formteater,
undervejs i den her optræden. Og man kan sige, at altså de shows, jeg lavede tidligere, har også været udsolgt. Der er noget, der tyder på, at folk synes, det er fremragende, det jeg har lavet i radioen også. Ikke? Det takker vi også. Og jeg hører også, at når I går på gaden, så folk hen og hiver fat i og spørger, om det er fra radioprogrammet og sådan noget. Det skal de passe på. Jeg bruger på Nørrebro, det går ind. Den tror jeg heller ikke, de har. Meget få tilfælde. Det er et radioprogram. Jo, men det er, fordi jeg har snakket med drengene, og de sagde, at folk kom ind til dem og roste dem for radioprogrammet. Hvad har din respons? Har folk henvendt sig til dig og spurgt, Kasper? Det er jo et radioprogram. Der er ikke nogen, jeg tror, han har fået masser af klager. Jeg er da blevet genkendt hos, når jeg er inde og køber tøj og sådan noget, så siger de, er det ikke dig fra radioprogrammet? Mm-hmm. Magnum og den, hvor jeg bare tænker, det er vildt nok, at de kan høre det på min stemme. Ja, ja. Jeg har også prøvet før. Sindssygt. Og de er helt vilde, og de er sådan, ej, vi har siddet og hørt det hele sommerferien og sådan noget. Ja, ja. De er helt vilde med os. Og det er også jeres følelse, Ali og Mugli? Det er det samme, 100%. Ja. Altså, jeg begynder at få gratis retter og sådan noget derfra og arbejde dernede. Men du har ikke rigtig oplevet den samme respons, som drengene har oplevet? Jeg har fået lidt færre undervisningsjobs. Og workshops. Jeg har i mange år har jeg taget ud til virksomheder og i institutioner og lavet workshops i improvisation. Mm-hmm. Dem har der ikke været så mange af. Det tørrede lidt op simpelthen. Ja, men sådan er det. Det går lidt op og ned. Ja, og, ja, selvfølgelig gør det det. Det kan også være et tilfælde. Mm-hmm. Det kan det godt være. Det kan det faktisk være. Hvornår er det, I optræder med showet? Det er den 5. 5. januar. Fredag. På Teater Momentum. I? Odense. I Odense. Ja. Jamen det... Hvad tid? Jamen, det er det. Klokken 8. Og så, hvis man ikke kan få et billet, så må man ærger sig og håbe, det bliver sat op igen. Ja, vi har sagde det til folk. Gå ind og køb jeres billet. De hørte man, ikke på os. Man kan komme på venteliste. Altså, jeg sender live den her gang på min telefon, fordi mine fætter har man gerne set den derhjemme. Mm-hmm, ja. Du laver lige sådan en parat optagelse af showet, ikke? Ja, og sætter ud. Så, og ellers kan det være, at showet bliver sat op igen, jo, ikke? Det kan jo være, hvis folk gerne vil se det. Det kan være. Vi har jo planer om at prøve at lege Bremen til næste gang, ikke? I København. Det kunne I vel sagtens gøre, kan jeg forestille mig. Ja. Det kan vi sagtens. Brian sagde, at vi sagtens kunne. Prøv at se, du stoler ikke engang på os. Han tror ikke på os. Jamen, jeg tænker, med den respons, der har været indtil videre, så kan jeg da sagtens forestille mig, at der var en interesse. 3 udsolgte shows. Og vi har lavet 3 shows, Kasper. Alle sammen udsolgt. Hvor vil du hen, menneske? Man? Og det har du aldrig gjort i dit liv. Du har aldrig haft udsolgt til nogen af dine comedies. Ja, det ved jeg ikke, om du har egentlig. Har du været udsolgt, når du kom i suge hen? Masser af udsolgte. Udsolgte hvad? Udsolgte hvad? Når jeg optræder ind på Comedy Zoo. På Varberg Klub, eller hvad? Om mandagen på Comedy Zoo. Nå, jeg kan godt forstå, at der er udsolgt på Varberg Klub. Det er sådan 10. Det er ikke altid, der har været gæster. Der har jeg har set dig på Facebook sidder, hvad hedder det, inviteret folk med vilje, og sådan ringe til dem, kom nu. Der var det ikke, der kunne sidde i dig, man. Set mig, hvordan, altså. Jeg har altså også fået nogle gratis billetter derind til Kasper. Jeg fik 4 sidste gang med dig. Det er for at være sød. Ja, jeg gav dem til nogle hjemløse, men de jeg tror, de brugte dem som mixerbakker til deres joints. Så man skal se det her show i Odense. Og derudover vil jeg lige høre alle sammen. Er der andre ting, som I synes, at folk skal tjekke ud? Men så køb din digtsamling. Yes. Busk. Det skal man være hjertelig velkommen til. Og hvad var det, den hed? Sandfærdig Fraktion. Det kræver bare en Google-søgning. Sandfærdig Fraktion. Der vil du, så vil den her digtsamling komme op på enten mit forlæs hjemmeside, Saxos hjemmeside, Bog og Idé, Arnold Busk. Og den har lige fået en lektørudtagelse, så den også... plads i 11 respektive biblioteker i Danmark indtil videre, så bare bestil den hjem til jeres respektive bibliotek for at fremme kunsten blandt dobbeltkulturelle danskere i Danmark. Ja, det er fint, Ali. Du har det er Ali's plug, Moody. Flot. Det er flot, jamen, jeg forstår faktisk først nu den der spørgsmål, du kom med i starten der, og det er, at jeg har faktisk fået et musikstudie ude i Glostrup. Du laver musik nu simpelthen? Jeg startede på musik, ja, endelig. Hold da kæft, kan man så høre det musik, du laver? Ja, man kan høre det på YouTube. Ja? Og jeg har lavet en del nu faktisk, så det er det. Hvad skal man søge på? For der er jo meget musik på YouTube. Man kan ikke bare, skrive musik jo over YouTube. Orale Tupaki. Ja, Orale Tupaki. Orale Tupaki. Orale Tupaki. Tupaki, ja, ligesom Tupac. Og det staves O-R-A-L-E Tupaki. Nej, yeah. Tupaki, han er pakistaner. Tupac. Jamen, det er også Tupac, ligesom Tupac, og så I. Altså, to I er til sidst. Okay, Orale Tupaki. Ja, og så vi har fået et nyt studie, vi begynder at lave musik derude. Tillykke med det, mand. Jo, tak. Så det lyder fedt. Det er det, jeg får ud af at arbejde med de her gode og kærlige mennesker herinde. Jamen, allerede nu kan man sige, der er kommet noget lydproduktion, eller musikproduktion, og en digtsamling, Rahil. Hvad kan du fortælle folk, de skal opleve? Ja, de skal jo opleve mig på politiradio på Radio 427. Du laver simpelthen radio nu? Jeg er blevet vært, faktisk, efter Københavner-modellen. Og så er jeg lige blevet castet til Bedrag på DR.
Nå, nå, nå. Jeg skal spille den onde gangsterboss. Du er med i drama nu simpelthen i fjernsynet. Dramaserie, ja. Sæson 3, og så skal jeg til casting den 22. Og de ringede fra Kanal 5, og vil have mig til casting til kidnapning. Hvad sker? Sådan. Sådan. Jeg vil sige, det her det er allerede nu. Det er tre succeshistorier, der er kommet ud af det kursus. Hvem er dig, Kasper? Ja, hvad er der sket for dig, Kasper, siden I lavede? Udover færdigt. Det ved jeg. Ja, hvad hedder det? Er du ikke flyttet? Jo. Jamen det, ja, jeg har fokuseret meget på sådan, ikke sådan overfladiske mål, hvis man kan sige det sådan. Og sådan kigge lidt indad. Og en spirituel rejse måske. Jeg har været på en yoga retreat. Og så har jeg været på sådan en silent camp. Jeg har brug for ligesom at finde en indre core. Og finde dig selv, som min korefilm hedder. Prøv at se den en gang. Måske har du glemt, hvordan du spiller i den. Det er faktisk meget pudsigt, at den hedder det. Og det du har gjort, ikke? Det synes jeg skulle være meget pudsigt. Ja. Fuck dig selv. Så det tror jeg er så vigtigt også, for at man fremover kan være et forbillede for andre, så skal man jo også ligesom kunne se sig selv i øjnene. Ja, ja. Nå, men jamen, det lyder sgu meget spændende, det du har haft gang i der, Kasper. Ja. Og altså, vi mødes jo sikkert, vi mødes jo på et eller andet tidspunkt. Ja, det håber jeg. Kan jeg forstå, ikke? Og det gør vi helt sikkert også, drenge. Ja, vi skal lave noget på et eller andet tidspunkt, ikke? Hvordan jeg glæder mig. Og så vil jeg sige tak til dig, Kasper Nielsen. Tak skal du have. Tak, fordi du tager de her drenge med herind. Ja, men det var så lidt. Og det er Ali, tak for dig også. Og Mutti, tak for dig. Og Rahil, tak for dig også. Tak. Og tak for den her gang. Ha' det rigtig, rigtig godt. God jul. Godt nytår. God jul. Jo, jo. That is all.